Hej. I dag skal vi snakke om ubestemte pronominer. Ubestemte pronominer, det er noget, som angiver en ubestemt mængde eller en kategori. For eksempel noget, intet, nogen, ikke nogen, ingen. Et ubestemt pronomen på dansk er for eksempel noget. På spansk er noget algo. Vil du have noget? ¿Quieres algo? Det er, hvis det er noget positivt. Hvis det bliver noget benægtet, det vil sige ikke noget, intet eller ingenting, så hedder det nada. Jeg vil ikke have noget. No quiero nada. Der er altså en forskel på det positive, noget, algo, og ikke noget, nada. Et andet ubestemt pronomen er nogen eller en eller anden. På spansk hedder det alguien. Det bruges kun om personer. Nogen har været her. Alguien ha estado aquí. Nogen i det her tilfælde altså en person. Når man vil sige ikke nogen eller ingen, det vil sige når nogen bliver benægtet, så hedder det nadie. For eksempel, ingen ved det. Nadie lo sabe. Når nadie står efter verbet, skal der stå en benægtelse foran verbet. Det vil sige, når nadie står efter er, i det her tilfælde ej, så skal der stå no foran. No hay nadie. Vær opmærksom på, at alguien og nadie kun bruges om personer. Her er en lille oversigt. Der har vi altså algo, som betyder noget på dansk. Nada, som betyder ikke noget, ingenting eller intet. Alguien, som betyder nogen. Det her, det gælder kun personer. Og så er der nadie, ingen eller ikke nogen. Det gælder også kun personer. Hvis vi prøver at kigge på de her eksempler, der står nedenunder, så prøv at kigge på den første. Ikke noget med det der. Hvilken en tror du skal sætte ind? Den første her, der skal stå nada. Ikke noget af det der. Fordi ikke noget er benægtet. Er der nogen, der taler engelsk? Prøv at kigge på skemaet ovenover og se, hvilken en du skal sætte ind. Her vil man bruge alguien, fordi nogen, det er en person, og det er ikke en benægtet sætning. Hvis vi så tager træerne, så har vi ingen vil have kaffe. Hvilken en tror du skal bruge? Her er der tale om nadie, fordi ingen henviser til en person, og der er en benægtelse. Så nadie quiere café. De ved ikke noget. Hvordan skal den oversættes? Der er her tale om ikke noget. Det er ikke nogen person, så derfor skal det være nada. Ikke noget, ingenting eller intet. No sabe nada. Vil du noget? Her er der tale om noget som noget positivt. Der er ikke tale om en person, derfor er det algo. ¿Quieres algo? Dette var en kort intro til ubestemte pronominer på dansk og spansk. Hvis du vil vide mere, kan du læse på side 97 og 98 i Til tyren ved hornene.